så er vi der 24. december. Glædelig jul. Det er en værdi af 3500. Og hvordan vinder de den? Hej venner, nu er vi nået til den 24. Og glædelig jul alle sammen. Og i dag, der er det en af de gode. Det er Læsø. Hvad fanden hedder det? To overnatninger på Havnebakken på Læsø. Og ja, gå ind og deltag. Det var en skidt slutning. Jamen altså, prøv at give mig en sværere en også. Altså, jeg stresser fuldstændig. Det er gavekort til på en værdi af 3500 til Havnebakken på Læsø. To overnatninger. Velbekomme.